Velkommen tilbage til værkstedet her ved Schmidt Odense. Vi har fået en E39 ind, en 523i med en M52 motor. Kunden kom ind, fordi at bilen spildte kølervæske. Den stod og dryppede, eller nærmest løb ud med kølervæske. Han kunne fylde på, og så løb det ud hurtigere, han kunne fylde. Vi kiggede på bilen og kunne se, at toppakningen var defekt. Den havde simpelthen skudt et stykke af toppakningen ud, så der var et mellemrum imellem topstykket og blokken. Vi valgte sammen med kunden at finde en brugt motor, som der er kommet i bilen. Følg med her. Lige en hurtig reminder på at synes godt om at kommentere vores indhold her inden fra den fine E39. Hvis du kan lide indhold som det her, så fortæl os det og del det med en ven, så han ved, at Schmidtmann er kanalen at følge og stedet at købe dele til BMW og Mini. Nye og brugte til verdens bedste priser.